Det er fredag, og det er lige med fredagsnoller, i hvert fald i mange børnefamilier. Og os voksne, vi kan godt have en tendens til at hoppe med på vognen, når ungerne skal have fredagsnoller. Og det er også okay, at man har lyst til noget snoller. Men det, der er vigtigt i sådan en fredag her, hvor at man tager ned i supermarkedet sammen med ungerne, det er jo, at man ikke kommer til at tage alt for meget i kurven. En af de ting, som jeg plejer at råde mine kunder om, det er eksempelvis sørge for at have spist nogle gode, solide måltider i løbet her af fredagen, fordi så er trangen til det søde og salte ikke så stor. Og sørg for at være mæt, inden du går ned i supermarkedet sammen med dine børn og handler ind, fordi det er tit der, hvor du er sulten, at man tænker, det kunne lige være dejligt med noget chokolade eller sukker eller andet. Og en anden ting, det er, sørg for, at ungerne får hver deres nollerpose. Sørg for, at I som forældre har jeres, og så får det minimeret i et tiltag, som I alle sammen kan være med i. Når I kommer hjem, så have hver jeres skål. Det er tit og ofte, hvis man samler det hele på bordet i nogle skåle, snoller og chips og dip og hvad det ellers kan være, jamen så bliver der bare spist noget mere. Frem for hvis du har en tallerken med dit, og din mand har med sit, og børnene har med deres, jamen så er det det, der er, og så er der ikke mere. Man kan også vælge at være mere aktiv i løbet af sådan en fredag, i form af, at man kan løbe en tur efter arbejde, eller om morgenen, hvornår det nu passer ind, eller man kan tage ned i fitnesscenteret. Det kan man sagtens gøre, men problemet er bare, at når du indtager noget slik, nogle chips og noget, så er det altså et kæmpemæssigt kalorieforbrug. Og Sundhedsstyrelsen anbefaler 5 håndfulde om ugen, og grunden til, at de gør det, det er jo fordi, at der er et stort sukkerindtag her hos os danskere. Så husk jer selv på, mindre er bedre. Det er ikke fordi, I skal være restriktive i forhold til slik og chips. I må gerne spise slik og chips, men i begrænsede mængder. Det var lige et godt råd omkring fredagsnoller herfra. Så har jeg en ting mere, og det er jo, at man som familie godt kan have forskellige ønsker til, hvad man gerne vil have på sofabordet sådan en fredag aften. Og tit og ofte så ender det med, at hver familiemedlem får hver deres favoritsnoller, og det hele bliver sat på bordet. Og det kan være enormt svært, hvis man er i et vægttabsforløb, og der bare er et bord, der er oversvømmet med snoller. Lav en aftale om, at I hver især hver fredag skiftes til at bestemme, hvad der skal på bordet sådan fredag aften. Så har I ikke så meget af gangen, og du vil indtage det mindre. Følg med her på kanalen, der kommer flere gode råd hen ad vejen. Rigtig god weekend. Hej.